Oh my god, seriøst. Seriøst. Oh my god. Cinema. De ser min video, de elskede den. Mor. Der er nogle... Der er fandme... der er Sinan og så Hutch. Sådan nogle, der har millioner af fans, ikke? I YouTube. Og de har en firma, de er sammen inde i en firma, der hedder Machinima, der er simpelthen så populært. De har flere millioner fans. Og de siger, at de elsker mine videoer, og de siger, at hvis jeg kom til USA, så kunne jeg arbejde i Machinima, få lov til at få videoer i Machinima. De elsker mine videoer, jeg sidder og skriver med dem lige nu. Seriøst? Fuck! Så hvis jeg tog til USA, så kunne jeg være med til dem. Bye. Fuck, seriøst. Det skal jeg også. Hvornår? Ja. Alanya, fuck, Hot skal til Tyrkiet, hvor jeg skal hen lige om nogle, hvor vi skal hen, Johannes. Oh my god. Oh! Let's meet one day. Seriøst, møde Hutch. Hutch! Johannes, det skal vi. Vi skal møde ham i Tyrkiet. Fuck dig. Fuck ja. Fuck ja. Ja, det er ham. Fuck ja. Nej, det var Johannes. Ej. Fuck ja. Hvad skal du på? Idioter, mand. Det hader jeg fandme. Ej, du kommer i godt humør. Ja. Jeg er i godt humør, altså. Selvfølgelig jo ikke. Ej. Du skal være glad for, at vi sagde det. Fuck. Ej, jeg skal Jeg var lige ved at sige det, da du sagde det til din mor. Fuck yeah. Fuck yeah.
Fuck dig, Mikkel. Du sætter fandme ikke på YouTube, din idiot. Fuck, jeg hader dig. Fuck. Paul. Fuck, Paul. You just got pranked. Ser en video lige nu. Fuck, jeg hader jer. Fuck ja. Fuck ja. Jamen for helvede, jeg er sgu da fucking lykkelig der. Ja, men... Vi har gjort Paul lykkelig. Det fortæller jeg kraftedeme ikke til nogen. De sætter det allerede på YouTube nu. Jeg har filmet det.